Det første punkt, det er lineære funktioner. Og inden jeg går i gang, jeg har lidt svært ved sådan at aflæse det her, men jeg vil sådan primært fokusere på, altså hvad sådan de tre forskellige ting er. Og den lineære funktion, det er, hvis alle punkterne på den her graf, de ligger på en lige ret linje. Og det gør de i den graf, som er vist inde i billedet. Så betyder det altså, at, at de er lige. For sådan en funktion her, kan ligningen fx være, at y er lige med x plus 3. Så følger det linjen hele vejen op. Med det her, så kan man se, at når x og y er variable, at det her y der afhænger af x. Derfor er det også sådan, at y det er en funktion af x. Når man har den her lineære funktion, så kan man skrive det ind i ind som talpar i et celleben, og det er altså sætte tallene ind, og så kommer det op som den her lineære funktion. Og sådan helt generelt, så siger man, at en lineær funktion har forskriften y lige med a, x plus b, og der er det x og y, der er de variable. Og den næste, det er eksponentiel funktion. Og en eksponentiel funktion, det er hvis man har med noget at gøre, som vokser, eller som aftager med en vis procent per tidsenhed. For eksempel, som man kan se her, det er lidt svært at forklare, men når man ser den følger i en bue, og hver gang man går hen, så stiger den også lidt mere. Så det følger hinanden hele tiden, så jo længere du kommer hen, jo længere stiger det. Ja. Og den sidste af dem, det er den her med potensfunktion. Og det er sådan den tredje vigtige type af de her funktioner. En potensfunktion, det hedder det her, fordi at det består af en potent, som er så har det altid en fast eksponent, som er a, og så har den det her variable grundtal, som er x. Og når man så har man den her koefficient, som er b, og det er den, der ganges på. Ja.